Nej, det hedder nemlig ikke... Jeg har det, jeg kan lige... Jo. Statue of Carthage, okay. Hvad fanden var det der for noget lortblod? Ja, det der... Tænk, så kan du godt lige tage en normal med os, hvis jeg køber det til dig. Hvad var det? Det er det der summon icon der, som du ikke kunne finde. Hvad? Har jeg fået summon icon? Hvad? Godt. Kom nu ind i gamet. Jeg skal sgu da lige på, hvad har du givet mig? Loud. TSM summoner icon. Lol, det? Nice, Ja, tak. det. Ja, nej, du kunne jo ikke finde det selv, jo. Hvorfor siger han ikke loud mere? Louder. Loud together. Ja, loud, man. Er det for en... Ej, jeg må se ham. Han ligner han ligner mig. Lille mig. Jeg spiller midt. Du er okay til... Du er okay til Graves. Du er okay til Graves, Wolfie. Ej, late game, der blev jeg lige fucking for gang. Den der Nasus der, han kommer bare med det slow. Jeg lavede 2 triple kills per minut, mand. Ja. Fucking sjovt. Jeg spiller bare midt igen. Nej, det gør du ikke. Jeg spiller top. Jeg har callet midt. Du skal også spille fiddlestick, så skal du spille jungle, ikke? Jeg skal sgu ikke spille Fiddlesticks. Jeg spiller midt. Jeg har callet. Fuck dig. Jeg har lige købt dig et summon icon, din faggot. Så skal jeg spille det her lort? Skal jeg spille midt, så spiller jeg bare det i. Du skal ikke spille midt, det er det der Skal jeg spille jungle? Du fatter bare ikke en skid, mand. For helvede. Nej, hvis jeg skal spille midt, så spiller jeg bare. Han har lige sagt, jeg spiller midt, men du skal ikke spille midt. Hvis jeg spiller midt. Du skal jo forstå, du skal tænke over, når vi andre siger noget, det eneste jeg har hørt, det er louder. Nu står op, man. Yes. Nu fucker jeg den, det kan jeg godt sige. Jeg tror, du får lidt problemer med at få lov til at... kunne lave den onde. Hvad skal hun... To the League of Jeg Dreams. er sgu da løberen. Blandt